simpelthen på en time kørt rigtig mange penge ind til udviklingen af ungdomsfodbolden i Odder. Vi laver det her for klubber i hele Danmark, og jeg er sikker på, at det bliver en god dag her i Odder, sådan at fodboldklubben kan få nogle midler at gøre med i forhold til ungdomsafdelingen, så de unge mennesker kan få en god opvækst og en god uddannelse i fodboldklubben. Så vi glæder os rigtig, rigtig meget til den næste time her fra kl. 19. Jamen, jeg glæder mig selvfølgelig til, at vi skal have gang i toget her i Odder, og vi skal cykle en masse penge ind til ungdomsfodbolden i Odder, og jeg skal være med til at gejle stemningen op, og jeg kan se, at der er allerede i gang i det nu. Vi har været i gang siden kl. 16. Der er godt vejr, folk de er tændte, og vi får rigtig mange dygtige cyklister op på scenen, som skal cykle en hulens masse penge ind til ungdomsfodbolden i Odder. Så det skal jeg være med til, samtidig nævne alle sponsorerne, der har været med til at gøre det her muligt. Så det bliver en fantastisk aften. 3, 2, 1, sæt i gang! Og dermed også endnu en gang velkommen til Spinning by Night 2015 her på torvet i Odder. Velkommen til en fodboldfest, og som vi dog nok her den næste time godt kan kalde for en cykelfest. Vi har stille og roligt sat rytterne i gang. Den næste time skal de altså cykle penge ind til Odder IGF Fodboldungdom. Ja. 57 km/t, som cirka. Så har vi Gert, han har cyklet 10,3 km. Så skal den give gas her de sidste 6 minutter. Spørgsmålet er, om I overhovedet kan cykle hurtigt. Det er altså stærkt det her. Flot. 10 sekunder.